Ik heb niet met zoveel vinger, ik heb dat zien. Ja, nu moet ik niet goed. Kijk, dit gaat ook niet te, je hebt mijn arm daar. Hey, nou ken jij. Kijk, die bak is zwaar. Dus dit is een lille pieten nodig, hè? Ik ben gaan wel een keer zitten. Nej, hun er meget interesseret i alle de der ting og slangerne og sådan noget. Og det der, det har hun også lige kigget på i lang tid. Men med ballongerne? Mhm, det har hun også kigget på. Er de skulle skifte hende? Fordi hun ikke har fået skiftet blæs siden i går. Ja. Lyder det ikke længere, Bjørn? Det må du heller gøre. Jeg kan bare hjælpe med. Du er ekspert. Jeg er ikke ekspert. Hvem har så gjort det, da vi var små? Det gjorde... Far. Og jeg. Ja, det gjorde jeg så begge to. Jeg har skiftet rigtig mange blæ. Nej. Ej, hvorfor er hun helt rød i hovedet? Hun er helt rød i hovedet. Hun har ombag på, at hun er så lidt rød i hovedet. Men det sagde jo, hun har lige siddet fast. Når hun uddømt ud. Kan du se det? Bjørn. Nej, jeg skal få en havbunk. Har du hul i hovedet? Nej, hun går i hovedet. Nå, så det der? Ej, Asger, hun... Er det ikke det der? Kan du se det? Hun vil gerne sutte. Hun leder efter dine bryster. Nå, så tror jeg lige, det skal tilbage. Så kommer hun til at lede længe, hva'? Ja, det må man sige. Ja, du må hellere knap, fordi så kommer hun over til dig. Ja! Hej. Hvad? Bjørn er knap og tændt, fordi han er bange for, at hun kommer og suger. Ja, det er jo det første, hun har sagt. Hvad? Sagde hun sit første ord der? Hun skal lidt op. Hun sagde ja. Bare vent til, du ser hendes tæer og fingrene. Er de små? Ja. Nå, jeg tror, hun fryser. Fryser? Tager det i hvert fald ind. Det tør jeg altså ikke. Hun er da helt så langt her. Ja. Lad os lige kigge på de fødder. Så rammer hun sammen, så hun holder fast i et træ. Ja, det er æberreflekser. Hun kan allerede. Hun kan allerede finde ud af at nyse. Ja. Og hun har altså nogle lange der. Det er ligesom jeg to. Jeg tror, hun har sådan noget ligesom dig, Pjern. Ja, det ligner meget mig. Ja. I prøver at røre se, her. Det er interessant, fordi på mors tær, der er den der, den er altså kortere end store tær. Se, sådan er det ikke på mine fødder, der er den her den længste. Så den her lille pige har arvet mine fødder, og ikke mors. Og den har arvet mit hoved. Nej, det var de fine, de her, hva'? 7 måneder, tror jeg, den får til. Ja. Nå, skal vi lidt længere op? Hun er 2. Er den så? Nej, kun 4 kilo. Jeg tror gerne, hun vil over til dig. Nej, det tror jeg ikke. Du kan godt komme over til mig, Bjørn. Ej. Ej, nej. Ja. Ja. Okay. Yes, yes. Ej. Det smager ligesom creme, det her is. Ligesom creme? Ja. Nå. Er det ligesom fløde, eller hvad? Hvad er det så for noget creme? Er det mælk ved creme? Nå. Det er en tørre hår. Hvad er det med den tunge der? Er den for stor? Hvad?